Hej, det er Arne. I dag der skal jeg vise, hvordan man skifter et toilet selv, som gør det selv, mand. Jeg har et sådan gammelt toilet her. Det bruger over 10 liter på et skyld, og så begynder det at løbe en lille smule. Så jeg har valgt at skifte det ud, og jeg har købt et nyt toilet her, et IFE-toilet. Der skal man lige være opmærksom, når man køber sådan noget. Det er typisk en tilbudsvare, og selve toilettet her er givet under 1000 kroner for. Det er ikke topmodellen, men det er for et par sæsoner siden var det topmodellen. Men under 1000 kroner, det er faktisk ret billigt. De koster typisk omkring 2000 kroner for IFE. Til toilettet, der har jeg købt sådan en fleksibel vandslange her. Fordi jeg i mit gamle hus, der er den vandslange, der er på toilettet i forvejen. Det er faktisk et rør, og det kan jeg forvente, at det ikke passer. Til det her, der er der faktisk nogle af de ting, jeg har brug for. Der er hernede monteringsskruer, de er der, og så er der det her lille rør. Det her rør, det er det, som skal forbinde selve toilettet med kloakken herinde bagved. Det kan man se, der er sådan herinde, det rør her. Der har jeg fået ud af det kloge, at der skal man få en ny af dem her. Hvis den ikke er med toilettet, det er den ikke til alle modeller, så skal man købe en ny. Den, der er dernede i forvejen, der er sådan en, du kan se hernede bagved, der er en hvid en i forvejen. Den har taget form efter toilettet, og det er et af de steder, man ikke ønsker, der er utæt. Lige præcis det rør hernede, det er jo direkte ned til kloakken, og når vi tager det af lige om lidt, så vil man kunne høre sus igennem kloakken og alt muligt, og man kan lugte kloakken op igennem. Så bare en lille utæthed her, det er noget, man vil kunne lugte. Jeg har her en række værktøjer, jeg skal bruge. Et par skruetrækker af forskellige art. Det er bare sådan, jeg er sikker. Jeg har fundet en skruetrækker, der passer, eller en bit, der passer perfekt med de monteringsskruer, jeg skal bruge lige om lidt. Jeg har de her skruetrækker, det er for en sikkerheds skyld, fordi de er dejligt lange, og dem kan jeg bruge til, når jeg skal måle op lige om lidt. Så har jeg den store skruetrækker her. Den bruger jeg, når jeg lukker af for vandet. Der er sådan en lille battlefix herinde. Den skal stå vandret, og jeg har allerede lukket her. Den står vandret, man kan høre. Nu åbner jeg op for vandet. Nu står den vandret. Så har jeg noget sanitetssilikone. Det skal jeg bruge til at stoppe alle de steder, jeg ikke vil have vand ind. For eksempel de gamle borehuller eller skruehuller. Og man kommer til at lave nye huller til toilettet. Toilettet sidder kun fast i de her skruer, to på hver side. Og det vil være det samme for de fleste af de her stående modeller her. Men de passer aldrig, heller ikke selvom man køber den samme model. Så har jeg nogle svensknøgler her. Det er til at tage vandslange af på herinde. Jeg har to, fordi der er nogle steder, man skal holde kontra. Og her har jeg en boremaskine her, og der har jeg nogle de bor, jeg skal bruge. Og nogle råplugs til, når den skal sættes ned i gulvet. Og så er toiletbørste ret vigtig, fordi lige om det skal jeg tømme det her toilet for vand. Men det er de ting, jeg har brug for at skifte mit toilet.